Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Jeg har, som I måske kan høre på min stemme, ligget syg i et par dage. Jeg er ved at komme mig nu, er det bare forkølelse, der sidder og driller lidt. Men jeg har en hel masse energi i kroppen, og jeg har glædet mig virkelig meget til i dag, for det er efterhånden ved at være ret lang tid siden, at jeg aftalte med en af mine veninder, at vi skulle tage ud og skøjte i dag. Hvis man følger trofast med på mine sociale medier, måske især Instagram, hvor jeg er væsentligt mere aktiv end jeg er herinde, så hvis man godt kan lide at følge med, så husk at tjekke den ud. Så er jeg her i det nye år begyndt at bruge en del tid på at skøjte, fordi jeg har sat mig for, at jeg godt kunne tænke mig at dyrke mere af det, der gør mig glad. Og det at skøjte, selvom jeg ikke er særlig god til det, er virkelig med til at booste mit energiniveau, og jeg kan mærke, at jeg bliver glad helt ind i sjælen af at gøre det. Så jeg har investeret et par skøjter og et klippekort til min lokale skøjtehal, og er der et par gange om ugen. Det lagde Susanne mærke til. Derfor spurgte hun, om ikke jeg vil med i hendes lokale skøjtehal i dag, og det vil jeg selvfølgelig gerne. Og det er faktisk lidt sjovt med Susanne og jeg, for vi kender hinanden udelukkende på grund af min YouTube-kanal. Ikke så mange af jer, der fulgte med dengang, men for en håndfuld år siden, der lavede jeg en giveaway i samarbejde med Bakken, hvor jeg fik lov til at invitere 5 af mine følgere med derind en hel dag, og der var Susanne en af dem, og så har vi egentlig holdt kontakten lidt siden, og fordi hun bor ikke ret langt fra, hvor jeg bor, så vi faldt lidt i snak her på det seneste, og så har vi aftalt, at i dag skal vi simpelthen hænge ud sammen. Og hun har efter sigende stået på skøjter hele sit liv, og hende og hendes familie plejer at komme i Rødovre skøjtehal, så det er den, vi skal mod i dag, og det glæder jeg mig mega meget til. Det kan jo være, at hun kan lære mig en ting eller to, og forhåbentlig så bliver vi kun endnu bedre venner. Det. Eller også så dropper hun mig totalt, fordi jeg er så dårlig. Hvem ved, det er der ikke nogen, der gør. Men i hvert fald så skal jeg til at have pakket færdig, for inden længe skal jeg i min bus møde Susanne på halvvejen, og så afsted mod en forhåbentlig rigtig hyggelig dag i Rødovre. Og jeg formår seriøst altid at pakke tasker, som om jeg skal være væk i flere døgn, når jeg i virkeligheden bare skal være ude i en dag. Men det er fordi, jeg gerne vil være sikker på, at jeg har nok tøj med, jeg har skøjter med, jeg har en madpakke, der er alt muligt forskelligt. Praktik er above all. Rigtigt, vi siger. Og vejret indbyder altså også til skøjtning og andre vinter-vibes-activities. Prøv lige at se, hvor meget sne der er faldet i nat. Det er jo vanvittigt. Og det er hyggeligt bevares, men hvor var den sne, da det var december? Jeg spørger bare. Så er den her fast nu. Ej, hvad? Kom med på vloggen. Så, det tog mig også kun en halv time at blive klar. Ej, jeg har stadig ikke fået min skøjtebeskytter af. Never mind. Du skulle lige spille smart. Ja, yeah, ja. Yeah. Spændende, hvor mange gange jeg falder. Hvis du kigger ned i det ene hjørne, så står der Rick med røde bukser, og så filmer den. Okay, den filmer nu. Ja. Oh, Kat! Du kan godt! Det går sgu da skide godt, det her. Kan man høre, jeg ånder ind i kameraet? Det håber jeg ikke. Næste stop. De vinterolympiske lege. Jeg har aldrig set en se så skamt ud. Du ligner en, der kan køre hurtigt på de skøjter der. Lyna McQueen kalder det. Kalder det det? Er der nogen, der kalder dig det? Look at you! Hey, hvor er du god! Godmorgen venner! Som jeg nok kan fornemme på det hele, så er det nogle dage senere, og jeg fik aldrig rigtig vlogget videre, efter jeg havde været i skøjtehallen med Susanne. Men det var en virkelig, virkelig god oplevelse. Vi havde det så hyggeligt, og så er Susanne også bare sådan et open-minded menneske, at hun endte med at spørge en i skøjtehallen, om hun ikke ville lære mig nogle ting, fordi man kunne se, at hun var ret dygtig til at stå på skøjter. Så jeg fik også lidt gratis undervisning, og det var mega nice. Så kæmpe fed oplevelse. Ja, og nu er det som sagt nogle dage senere. Det er lørdag i dag, og jeg tror, at sidst jeg snakkede med jer, var det onsdag. I går kom min lillebror, og han har sovet her til i dag. Han kom, fordi han har givet mig nogle teaterbilletter i fødselsdagsgave, som vi indløste i går, og han gav mig også nogle i julegave, som vi skal indløse i dag. Og så tænkte ham og jeg, at vi vil gøre en hyggelig lørdag i København ud af det. Så vi tager lidt tidligt ind til byen her en gang over middag, og så vil han gerne på biblioteket, for der har han aldrig været før. Og som den søde pligt at fylde storhedsdager, så tager jeg jo pænt med. Nej, hvor skal han sidde, det er slet ikke det. Og så skal vi ind og se teater en gang i aften. Så jeg tænkte bare, at det kunne være hyggeligt lige at få afsluttet vloggen ordentligt, og have jer med på en forhåbentlig rigtig god søskendedag. Nu skal jeg bare lægge op mig klar, for det her, det kan jeg ikke rigtig tage afsted med nogen steder, vel? Let's go. Platon. Needs a nose job. Der var han jo. Sokrates. Jeg prøvede lige at pointere over for min lillebror, at jeg er altså rimelig sikker på, at der er en scene i Pyrus og Alcides eventyr, hvor Josefine er skønheden og udvidet herinde. Han var ikke sikker, han var ikke overbevist, men jeg er altså ret sikker på det her.
Jeg ved ikke, om der er nogen julekalender-fans, der lige kan bakke mig op. Beautiful. Jeg kan slet ikke huske der, hvor det er skønheden og udyret, og så snakker hun med sin far gennem spejlet. Ej, altså. Du er ikke særlig godt 90'er barn, synes jeg. Ja, han har det ikke. Ikke skide godt ham der, nej. Han var 23, da han malede det der selvportræt der. Hvad havde jeg opnået, da jeg var 23? Ingenting. Jeg vil bare lige filme bloggernes naturlige habitat. Bloggers paradise. Wow. Så fik vi set lidt kunst, mine damer og herrer, og nu er klokken, jeg tror, 3 eller sådan noget. Og den forestilling, vi skal se, starter klokken 5. Så vi går lidt og prøver at finde ud af, hvor vi skal spise henne inden, bare så vi ikke dør sult undervejs. Og så skal vi have set noget teater. Det er en kunstdag, kunst- og kulturdag. Så venner, så har vi fået spist et smørbrød, og nu er der omkring 40 minutter til forestillingen starter, og vi er altså 2 minutter fra skuespilshuset, som er der, hvor vi skal se forestillingen. Det ligger vidderligt lige rundt om hjørnet deroppe. Så alt er timet og tilrettelagt, kun er lige for det faktum, at min lillebror han har glemt sin taske forhåbentlig på restauranten. Vi er ikke helt sikre, så han er lige løbet tilbage, og så kunne jeg passe den lige lave en lille update til jer. Det bliver spændende. I går så vi Idioten på Teater Republik, som er meget sådan underground, teateragtigt, lidt mere out there, og i dag er det en afdeling af Det Kongelige, så det bliver lidt mere. Det bliver 2 meget forskellige forestillinger, og jeg er sikker på, at de begge to er fantastiske på hver deres måde. Det er det kongeligt, du. Hvad? Så er klokken blevet 20 minutter i 8 om aftenen, venner, og jeg har været i teateret. Virkelig, virkelig, virkelig god og tankevækkende forestilling. Jeg har også netop taget afsked med min lillebror, som skulle mødes med nogle af sine venner, som bor herinde i København. Så en dejlig, dejlig weekend med ham, og nu står jeg så med foran Feels. Så jeg håber lidt, at jeg kan nå ind og købe den parfume fra Zara, jeg plejer at bruge, for jeg er ved at løbe tør, og jeg har 20 minutter. Det burde jeg godt kunne. Okay, jeg er tilbage i lejligheden, venner, nu med min parfume. Og nu har jeg simpelthen lige bevæget mig ud på toilettet, fordi jeg skal unboxe noget sammen med jer, og jeg vil helst ikke forstyrre min søde kæreste, som sidder og tager fjernsyn ind i stuen. Det er nemlig sådan, at jeg har fået en pakke ind i døren, som gerne skulle indeholde en taske, som skulle passe til mine skøjter. Og det håber jeg virkelig, den gør, for det er egentlig lavet til rulleskøjter, den taske, jeg har købt. Men der stod i beskrivelsen, at almindelige skøjter også burde kunne være herinde. Så det håber jeg rigtigt. Det er kun en måde at finde ud af, hvor man siger. Jamen, se nu der, venner. Det er da smukt. Der kan det jo sagtens være. Og så er der lige 2 sidelommer også, så man kan have et muligt andet i os. Tada! Det var perfekt, at de lige passede derned, venner. Den kan der skal så lidt til at gøre mig glad fra. Og nu er planen altså, at jeg vil lege en lille smule voksenansvarlig og forklare noget af det arbejde, jeg ikke lige har fået klaret, fordi min lillebror kom og var her i løbet af fredagen også. Og ham vil jeg altså hellere bruge tid med. Så nattøj, make-up af, arbejde, der skal klares. Without overheating. With the A7C are lasting for 2 hours. Nå, venner, som I nok kan fornemme på mit lidt trætte, lidt slidte look, så er det ved at være sengetid. Jeg har fået arbejdet en hel del, og det var virkelig, virkelig rart. Så har jeg det mindre skulle stress over. Og så stod det mig også lige, at jeg vil slet ikke fik nævnt af en forestilling, min lillebror jeg var inde og se i dag, men den hedder altså Timerne og spiller i skuespilshuset, som er en del af Det Kongelige Teater. Nu mangler jeg sådan set bare lige at sige farvel og tusind tak, fordi at I så med. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skrive teater nede i kommentarfeltet, og så håber jeg, at I har lyst til at give denne video et like, hvis I godt kunne lide den. Og hvis ikke I allerede abonnerer til min kanal, så vil jeg blive super glad og mega taknemmelig, så frem til at I kan gøre det. Og ja, så håber jeg bare, at I synes, at de sidste par dage her i vloggen har været lige så hyggelige, som jeg synes, de har været. Og at vi ses i min næste video. Meget snart igen. Hej hej.